Jeg har brug på talen, fordi det giver et nemmere overblik over mine forskellige kontrakter. Det sparer mig også for noget papirarbejde, i og med alle indlægssedler, de ligger i det ene. Når jeg skal lave statusopgørelser, kan jeg hurtigt finde min fodfrue frem, og så er det nemmere at bestille. Appen det giver hovedsageligt tid, man sparer. Den er åben 24 timer i døgnet. Du kan bestille den kl. 12 om aftenen, hvis det er det, man har lyst til. Det er hurtigt og nemt at bruge appen. Du skal ikke rundt og samle indlægssedler rundt omkring ved siloen. Du gør det hele en gang, mens du står der. Alle dine ordre ligger ind i rækkefølge, som de er lagt ind, og alle dine indlægssedler de kommer frem også. Så de der fire forskellige mapper, man har med papir i, de er der ikke mere. Det hele er elektronisk. Portalen det giver et hurtigt overblik, og den er nem at bruge.